Det her, det er granatæble, og jeg vil nu vise jer, hvordan man får kernerne ud af det her. Start med at skære toppen af her. Og vi skal lidt længere ned, så vi ligesom kan se, hvor vi er. Endda lidt mere, kan jeg se. Sådan. Nu kan man allerede ane, at kernerne er delt ind i sektioner her. Og der. Så nu lægger man et snit med kniven her ned imellem hver sektion. Så brækker man lige så forsigtigt granatæblet op og folder det ud til siden her. Og det er nu rimelig nemt at fjerne den her skal her, som er bitter, og som vi i hvert fald ikke vil have med. Altså når man tager hul på granatæblet på den her måde, som jeg viste jer, med at skære toppen af og skære ned langs lamellerne, jamen så undgår man at ramme kernerne, og undgår derved, at saften ryger ud og er ud på spækbrættet og ødelægger de her. Så er der masser af lækre granatæblekerner lige til at spise.